Danmark har i mange år anerkendt USA som lederen af den frie verden. Når det gælder sikkerhedspolitik, så har Danmark i højere grad end andre lande fulgt og støttet USA. Og hvis vi ser bort fra den fatale invasion af Irak i 2003, så mener jeg, at det har været rigtigt. Jeg har også selv støttet den kurs her i Folketingssalen. Men militært lederskab, det forudsætter værdimæssigt lederskab. Altså at vi deler og vi kæmper for de samme værdier. Den offentlige mening, den er ligesom aktiekurserne, den er manio-depressiv, og derfor forventer jeg selvfølgelig ikke, at statsministeren skal blive del af det hysteri, som vi har set i alle verdens byer, siden Trump blev indsat. Men vi kommer ikke udenom, at der er sket et værdiskred i Washington, så det er den amerikanske regering og den danske regering ikke i lige høj grad som før deler de samme principper og værdier. Hvordan kommer dette til at påvirke Danmarks forsvars- og sikkerhedspolitik? Kan det tænkes, at Danmark ikke i så høj grad som før vil følge USA? Værsgo. Min tilgang til det her, at USA er Danmarks tætteste allierede. Vi skal gøre alt for at have de bedst tænkelige relationer. Vi skal lægge til grund, at alt det commitment, der er givet, for eksempel også i NATO, når nu spørger os ind til forsvar, omkring musketer og andet, at det står der. Altså, det er jo mit udgangspunkt i mødet med den nye amerikanske administration.